Hvad så sammen, velkommen tilbage her på kanalen til en lidt anderledes video, og jeg beklager også på forhånd for den lidt meget måske clickbait titel og thumbnail. Simpelthen så er det bare fordi, at den video, jeg skal til at lave her i dag, er en video, der er sindssygt vigtigt, at jer, der følger med her på kanalen, rent faktisk ser, så I ligesom kan forstå, hvad der kommer til at ske fremadrettet. Det er egentlig bare en meget simpel infovideo, det her. Og ja, selvom det måske ikke lyder mega spændende, så vil jeg alligevel sige, hvis I følger med her på kanalen, så er det nok en meget god idé at se med her i hvert fald. Så basically først og fremmest, bare lige for at gøre det helt klart. Nej, jeg stopper ikke på YouTube igen. Ikke allerede i hvert fald. Don't worry, der plejer lige at gå et par måneder mere. Men spørg til side, det er simpelthen... Fordi meget kort, og jeg skal ikke trække den her video alt for langt ud, men det er egentlig bare fordi, som I ved, eller som nogen af jer måske ved, så er jeg i gang med at tage en uddannelse lige nu. Jeg læser på HF, jeg har lidt over et halvt år tilbage, altså jeg er færdig til sommer til næste år, og det der simpelthen er lige nu, det er, at her til december skal jeg op til tre forskellige eksamener, både engelsk A, eller undskyld, engelsk B, dansk A, og så religion B, som er tre fag, der selvfølgelig er sådan... Lidt tunge, fylder rimelig meget, også tre rimelig store fag at skulle op i hvert fald. Og det vil sige, at jeg har både skriftlige eksamener i dansk og engelsk, og jeg har mundtlige eksamener i alle tre fag. Det vil sige, at jeg har fem eksamener, jeg skal op til her til december. Og det vil basically sige, at der er sygt meget run på lige nu, fordi ja, det er sjovt nok sådan, vi er lige gået ind i november, så der er en måned til, og så lige et par ugers tid, inden jeg rent faktisk skal op til eksamenerne midt i december. Så basically, den her måned her i november kommer til at blive altså så stressende for mig personligt, fordi jeg har simpelthen så meget, jeg skal catch up, jeg skal nå at have styr på inden da, og selvfølgelig, selvom jeg elsker at lave YouTube, så er min første prioritet egentlig bare at klare mig godt i skolen, og derfor er jeg simpelthen nødt til at prioritere det først og fremmest. Og det er også derfor, det er vigtigt for mig at sige, hvad kommer det så til at betyde for kanalen? Det gør simpelthen det, at som sagt, skolen vil være min første prioritet. Det vil sige, hvis der er et eller andet, der er super vigtigt at nå, en eller anden aflevering, der skal laves, et eller andet, der skal følges op på, noget, jeg skal sætte mig ind i frem mod eksamen, eller generelt bare at læse op til eksamen, som man jo også skal før eller siden, så kommer det til at være det, jeg kommer til at gøre allerførst og fremmest. Det vil sige, hvis jeg har tid til at gøre noget som helst, så er det det. Så er det at kigge på skolearbejdet, og så kommer YouTube i hvert fald først i den næste prioritet. Og problemet er derfor også, at det vil selvfølgelig betyde, at der kommer til at være nogle dage, hvor jeg ikke kan uploade så meget, som jeg måske gerne ville, fordi lad os være ærlige, i oktober har jeg været sindssygt effektiv på YouTube, mere end jeg næsten nogensinde har været før. I gennemsnit har jeg uploadet basically hver anden dag, tror jeg faktisk det er, hvis man sådan tager et gennemsnit, hvilket der er rimelig sygt. En video hver anden dag, også taget i betragtning af, at de første 10 dage lagde jeg faktisk kun 2-3 videoer op, så jeg har virkelig her de seneste 2-3 uger i hvert fald, har jeg bare altså fyret videoer ud konstant. Så det er selvfølgelig noget, jeg vil ønske, at jeg kunne opretholde, det noget, jeg rigtig gerne vil opretholde, også fordi jeg har faktisk virkelig nydt det, og jeg har nogle gode serier i gang osv., men som sagt, så kommer det nok ikke til at være lige så effektivt her i november her. Jeg ved ikke hvordan, jeg aner ikke, hvor stor en indflydelse kommer det rent faktisk til at have. Det kan godt være, at det ikke kommer til at være så slemt, og jeg egentlig bare kan uploade sådan nogenlunde normalt alligevel. Det kan også godt være på den anden side, at det kommer til at være sådan, at der måske kun kommer 1-2 videoer om ugen. Hvis overhovedet ikke. Så det er sådan lidt, jeg er nødt til at opveje det lidt, og det er også derfor, jeg laver den her video her, for at forklare det, fordi hvis der kommer til at gå sådan måske en 3-4-5 dage endda, uden at der kommer en eneste video fra mig, så kan det godt være, at nogen tænker, oh god, here we fucking go again, ikke? Og der vil jeg bare lige hurtigt fortælle jer, at det har intet med det at gøre. Det er ikke, fordi jeg stopper ikke eller noget, det er simpelthen, fordi jeg har nødt til, der er nogle ting, jeg er nødt til at være sikker på, at jeg styrer på allerførst og fremmest, og det er pisse nederen. Sådan er det bare. Lige med skolen, altså jeg har sgu kun et skud på det her, eller altså, ikke på den måde, men altså selvfølgelig skal jeg op til eksamen nu her, og når det er overstået, så er det overstået, så skal jeg aldrig tænke på det mere. YouTube kan jeg altid lave, så efter december, når jeg er færdig med mine eksamener, og kun har det der halve år tilbage, så kan jeg igen i løbet af januar, februar, marts, april osv. igen begynde at uploade, og så er det jo først igen i maj og juni osv., at der igen kommer eksamener, så den tager vi til den tid altså. Men lige nu er det bare lidt det, der fylder mest i hvert fald, og det er også det, som sagt, der er vigtigt for mig lige at få sagt her i hvert fald. Som sagt, så lover jeg at gøre mit allerbedste på overhovedet for at få videoer ud, bare sådan en gang imellem i hvert fald, fordi det er selvfølgelig også, altså det er en god idé at stadig holde det kørende, også fordi jeg har serien Kongerne af Premier League kørende. Det er i hvert fald det, der kommer til at være det første prioritet at få op på kanalen, det er Kongerne af Premier League. Så
Og det kommer ikke lige frem til at være måske sådan hver tredje, fjerde dag, som jeg kører den til videre. Og så måske alligevel kan det faktisk godt være det, jeg prøver at komme til at køre. Målet er i hvert fald bare minimum en episode om ugen. Og så alt, der kommer bagefter, er en bonus. Men ja, så har jeg i hvert fald et godt overblik over det, hvad der kommer til at sådan foregå. Jeg kommer til at forsøge at uploade videoer, men I skal overhovedet ikke regne med det. Og på den anden side kan det også godt være, at der rent faktisk bare kommer en hel masse video, fordi jeg finder ud af, at det, jeg skal lige nu, faktisk ikke tager så lang tid alligevel. Altså, jeg kan ikke rigtig sige, hvordan det kommer til at fungere, men det her det er mere bare en advarsel. Det er ikke for at sige, sådan her kommer til at være nu. Det er mere for at sige, det her det kan ske. Det kan være, det kommer til at fungere sådan her. Bare lige den næste måneds tid, i hvert fald lige her i november, og så også lige starten af december. Så yes, det var bare lidt det for den her lille opdateringsvideo her. Og så vil jeg også bare lige hurtigt bruge noget tid på lige at forklare jer, hvad tanken er med videoerne fremadrettet. Fordi jeg har som sagt Kongen af Premier League kørende, som helt sikkert er en serie, jeg skal igennem med. Jeg skal have færdiggjort, for det gør jeg nemlig ikke sidste år, og det fucking hader jeg. Jeg skal have det gjort i år, det lover jeg 100%. Og så er der også andre ting, man kan lave. For eksempel sådan som Food Champions Rewards er en mega åbenlyst måde eller en åbenlyst video at gå med i hvert fald en gang om ugen, kunne være noget, jeg kunne kigge på i hvert fald. Og så har jeg faktisk også en anden video, eller en anden serie i det, jeg har faktisk et par stykker, liggende i tankerne, som igen er noget, hvor jeg tænker, er det noget, man skal lave nu her, eller skulle jeg måske vente med at starte de serier op til, jeg ved, at jeg har 100% tid til det, fordi igen, hvis jeg starter en serie op nu, og jeg så finder ud af, shit, jeg har slet ikke tid til at lave den, så er det en grund til at lave serien anyways. Så jeg tror, det kommer til at være sådan, at jeg har en masse serier der, men de kommer først til at blive, hvad kan man sige, lavet senere hen, altså efter alt det her med eksamenerne er overstået og så videre. Tænker i hvert fald af planen, men der ligger idéer her, der er klar til at blive ført ud i livet i hvert fald, men jeg skal lige have faciliteterne til at gøre det, og ikke mindst også, ja, bare tiden. Det er basically det. Udover det igen, Conor Premier League kommer op, og så resten af videoen bliver virkelig, virkelig random. Det kan være noget Chelsea-reaktioner, det kan være noget tierlist-videoer, whatever. Hvis der er eller jeg kommer på en pack opening, en draft, you know, sådan noget random, lidt random stuff i hvert fald. Det bliver basically sådan, at jeg sidder en aften og tænker, jeg har ikke noget at lave, måske jeg burde lave en video. Det er sådan, det kommer til at foregå. Absolut kun derfor. Og så selvfølgelig også relevant podcast, må I ikke glemme selvfølgelig. Den kører stadigvæk, fordi det er en gang om ugen. Jeg smutter over til Jødekov, vi optager det, jeg har det pisse fedt med det. Jeg ved, vi har det pisse fedt med det. Får sindssygt god respons på det også, ikke mindst skud til alle jer, der lytter med selvfølgelig. Relevant podcast kommer selvfølgelig stadigvæk til at fungere, og ikke mindst også Clips-kanalen i hvert fald. Det er ikke noget problem, så det skal I i hvert fald ikke være bekymret over. Men jeg som sagt, det var bare lige det i hvert fald. En lille hurtig godshøjende opdateringsvideo omkring, hvad der kommer til at gå, eller ske her på kanalen i hvert fald. Så er I alle sammen sat ind i det. Jeg håber i hvert fald, jer der ser med på kanalen, jeg har så set videoen her, fordi det er super vigtigt, at I ved det. Fordi jeg ved, der kommer til at være faldet sådan et, der er sikkert kommet til at spørge, om jeg er stoppet eller sådan noget. Og så er det sådan et, well, hvis I nu har set den her video her. Men selvfølgelig, hvis I har set den her video her, og der måske en eller anden, I ser en eller anden kommentar, eller en af jeres venner eller sådan noget, spørger, hey, hvad sker der for crowds, hvorfor oplever den ikke mere? Så kan I lige sige, fucking se hans video, hvor han forklarer det, okay? Fucking, eller måske ikke på den måde, I ved, hvad jeg mener. Ja, på en god måde, så bare lige sige, det her er en forklaring i video, den kan I se lige her. Så er I en kæmpe fucking legende, hvis I gør det i hvert fald. Sindssygt, hvis I hjælper mig med det. Så jeg står bare lige der, en lille opdatering herfra, selvfølgelig som altid vigtigt. Også bare, altså nu kan jeg godt sige det, fordi den her video handler om noget, jeg gør personligt. Den går også ud til jer selvfølgelig. Husk at tage, hvad end I laver, tag det alvorligt, tag det seriøst, om det er skolen, om det er arbejdet, eller andet I laver en hobby, I laver musik, I laver tøj, eller whatever, I spiller fodbold, laver et eller andet, I har som hobby, som I gerne vil gøre noget større ud af, end at det bare er noget, I laver for sjov, det er noget, I rent faktisk vil bruge til noget fremad i livet, så husk at kæmpe for det, gør noget ud af det, lad være med bare at tænke sådan lidt, at det skal nok gå. Hvis det kræver, at I prioriterer det over andre ting, så er det sådan, det er. Sådan skal det være, og det er præcis det, jeg gør her også. Jeg vælger at sige, okay, skolen er faktisk vigtig. Det er noget, altså selvom, jeg skal ikke sidde her og tale skolen op eller sådan noget. Jeg har aldrig nogensinde synes det havde været særlig fedt at gå i skole. Det tror jeg, de færreste synes i hvert fald. Men på den anden side, så ved jeg også bare, at det er noget, der er super vigtigt for mig at gennemføre. Specielt i den her HF her, for det er noget, jeg har villet i så lang tid. Så den her går også bare lige ud til jer. Altså hvis der er noget, I sidder og struggler med, I sidder og kæmper med, og I måske sådan lidt, I vil det rigtig gerne, men det er måske svært at motivere sig selv til at nå det mål der. Så hang in der. Gør det, der skal til for det. Jeg stoler på jer alle sammen. Jeg tror på, I kan det her 100%, fordi jeg vil sige, jeg har haft mine problemer med skolen, og hvis jeg kan, så kan I fandme også. Og det er ikke for at være cheese eller noget. 100% on a real one. Jeg tror fandme på jer alle sammen, ligegyldigt hvad det er, I laver.
100%, hvis I tror på det selv. Det var lidt en random sådan lidt motivationstale, der kom her til sidst. Den kom ud af ingenting, men jeg følte egentlig bare lige for at sige det, fordi det kan være, at der er nogen, der havde brug for at høre det i hvert fald. Men ja, noget jeg i hvert fald har brug for, det er hvad fanden at komme i seng og få noget søvn. Så ja, jeg tror, jeg vil lukke videoen ned her i hvert fald. Så ja, andet er der altså ikke at sige end tusind mange gange tak, fordi er det simpelthen sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.